It's like an owl. Oh. Oh. Shh. Can you camera? Yeah. Hej, jeg hedder Sasseline. Og når jeg ikke sidder her i studiet og har travlt med at indspille min plade, så siger jeg nej til knive. Og det gør jeg, fordi at, jeg synes, det er et rigtig vigtigt emne at tage op og skabe opmærksomhed omkring. Fordi at knive i nattelivet, det er simpelthen bare ikke godt nok, og det skal vi gøre noget ved. Jeg har desværre haft det tæt ind på livet. Min lillebrors bedste ven, han blev slået ned og fik 16 knivstik lige i hjertet. Og det sker mere og mere ofte ude i byen, og det skal det jo ikke. Man skal passe på, og især når jeg har sådan en lille bandit som ham her, så vil man jo gerne begynde at gøre opmærksom på, at det skal være et meget mere sikkert sted.